Hvad så der, AGF-fans? Mikkel Jørn her. Så er det på søndag, vi tager imod OB på hjemmebane. Og husk, bare at de skal drikke sig flasken. Øl, de skal ses på stadion. Det ene spørgsmål er, hvem tager du med derude? Det handler om meget mere end 3 point. Jo. Jeg satser klart på at komme i Sears Park på søndag, og jeg tager min dreng Emil med. Han er også AGF-fan. Den her kamp mod OB, den gælder om mere end bare 3 point. Jeg skal til kampen her på søndag mod OB, og jeg håber også, at du kommer, og så vil jeg gerne høre, hvem tager du med på stadion på søndag, så vi er så mange som overhovedet muligt til at bakke op om byens hold.